Ja, han sætter sgu da lige der. Goddag. Goddag, goddag. Ja. Ja. Haha. Hans mor. Ja. Og det havde jeg sgu ikke regnet med alligevel. Hvad så, Jacob? Hvad laver I ikke nu, eller hvad? Goddag, Jacob. Goddag, goddag. Jeg er jo Hans' mor, men det vidste du nok. Goddag, jeg vidste mig fra mor. Ja, jeg kan jo ikke løbe mig fra ham. Nej. Nej. Vi kan da godt filme Bjarne lidt. Jeg ved godt. Optrænd. Ja, men det, du kan sagtens gå ind foran. Jo, 1, 2. 1, 2. Du løber bare en helt pladskærm. Ja. 1, 2. 1, 2, 1, 2. Så filmer de, eller... Så spiller de ikke engang. Vi skal starte med en sang med det her. Faktisk et telefonnummer, som man kan ringe til. Når der er problemer med det modsatte køn. Det er der ingen af os, der har. Jeg kan da i hvert fald næste stykke af fire, Bjarne. Så. Det er nummer, der hedder 6345789. Hvad? Du har papir? Hvad? Det er til, hvad tror du? Jeg har ikke. Tommy.
Single okay. I gamle dage. Jeg har lige været inde og læst om dem i dag. Ja, men dog. Jakob, the music genius, simpelthen. Så, ja. Så nu er der pause. Og Jakob prøver på at lave et eller andet her. Man kan bare ikke se det. Så. Må vi tage pause, mens det er, hvad sker. You used to laugh about everybody that was hanging out. Now you don't talk so loud. Now you don't act so proud. You happen to be scratching around for your next meal. Yeah.
Nobody's ever taught you how to live out on the streets. Now you're gonna have to get it. Yeah, he's over here. He's over here.